Nej. Ja! Jeg er sådan set i gang. Jeg venter kun på jer. Det er i år. Ja, de prøver på at tænde. Tager de 3 på en gang, eller hvad? Tror jeg. Det er så bare ikke nemt at tage med det her. Det er jo ikke hvidvinkel. Så der er antændt nummer 2. Så er der egentlig 3. 3. Der er også en. Ja. Nej. Sådan.